Altså, hvis jeg plejer sådan, når jeg introducerer podcasten til nogen bekendt eller noget, så de siger, hvad er det for nogen, du laver? Hvem har du inviteret med? Så prøver jeg at sige, det kan være, du kender. Og så vil jeg måske nævne sådan nogen som Anders Mattesen. Han er så stand-up-komiker jo. Hej, velkommen til dagens afsnit af Venture. I dag er vi besøg hos Niels Vio, som du måske kender fra podcasten Mindcast. Og Niels, vil du ikke starte med lige at introducere dig selv for Venture-serier derude? 100%. Hej med jer derude. Jeg hedder Niels, og jeg driver den her podcast Mindcast igennem min virksomhed. Ja, som egentlig ikke andet. Jeg er jo ikke rigtig, vi snakker lige om det før. Jeg er ikke sådan rigtig iværksætter, som mange af dem jeg ellers interviewer. Men jeg har den her, jeg har en CVR-nummer med Vio Inspires, branded, hvor jeg laver podcast indenfor og holder foredrag indenfor. Ja, og så er jeg studerende stadigvæk, læser på CBS, noget der hedder erhvervsøkonomi og psykologi, på tredje år på bacheloren. Mm. Men det der faktisk fylder allermest lige nu, det er faktisk mit studiejob. Mm. Det er, jeg arbejder noget der hedder Lead into Next Level, som laver sådan noget ledelsesudvikling og organisationsudvikling. Spændende. Bare som, det hedder projektkonsulent, men det er den stilling, vi har også, der er på deltid. Så laver vi alt muligt forskellige, der passer til den faglighed, ledelsesudvikling og organisationsudvikling, men sådan meget sådan, kommer med ud på opgaver. Det er sådan de mest spændende opgaver. Det er når vi kommer med ud og ser, hvordan gør de her, og laver måske nogle ting i samarbejde med de fastansatte konsulenter. Og så er også i gang med at hjælpe med at skrive en bog sammen med en af partnerne inden for skoleledelse. Og så har jeg noget IT-opgaver der også, men det er altså noget, som sådan kan udvikle sig videre, når man bygger den faglighed op i Lead. Mm. Så lærer man lige stille mere og mere om, hvordan det også vil sige, hvad det vil sige at være konsulent i tilfælde af, at det er den retning, jeg skal. Og det kunne nogle ting godt tyde på, jeg skal. Ja. Men det ved man jo aldrig. Spændende. Det lyder sådan nogle gange meget. Og hvor gammel er det egentlig, du er? 23. Stærkt. Ja, så er du ligesom også været i gang i en ung alder, så? Ja. Okay, cool. Og grunden til, at jeg har taget fat i dig, Niels, det er jo fordi, at jeg lytter til din podcast. Mm. Rigtig, rigtig glad for den. Anbefaler den til næsten alle, ja, som jeg støder på. Har flere medarbejdere, der er blevet tvunget hjem og høre noget af det. Okay. Ja. Og Kasper og jeg, vi overvejer også at starte en podcast. Mm. Så jeg tænkte, vi lige kunne tage en snak om det. Fordi hvis man skal i gang med at lave en podcast, hvordan skal man så starte? Hvad er vores first step? Vi har måske fundet ud af, at vi godt kunne tænke os at lave en podcast her i vores venture-univers. Mm. Hvad er første skridt? Hvad gør vi for at komme videre? Jeg vil helt klart sige, at det første, I skal, det er at blive klar over, hvad det er, I gerne vil med podcasten. Mm. Hvor mange skal I ramme? Hvor mange timer vil I give det hver uge? Hvor tit vil I udkomme? Skal det være sådan en dybt professionel podcast, eller hvad skal det være sådan lidt mere hobby-podcast? Ja. Det er sådan de helt to store forskelle. Mm. Der er hobbypodcasterne, og så er der professionelle podcasters. Ja. Og hobbypodcasterne, det er ofte den, som gerne vil dele noget viden, fordi de synes, det er super spændende det her. Mm. Og når man selv synes, det er spændende, så tror man, så er man sikker på, at der også er en masse andre, der synes, det her er spændende. Og det er der som regel også. Så bare fordel det viden er sjovt. Mm. Så er der professionelle podcasters, som jeg plejer at kalde det, er dem, som kan se, de driver i forvejen en form for forretning. Og de kunne godt sende sig at blive eksponeret inden for et emne, eller på en platform som podcasting, inden for et emne, de finder interessant, og måske sælger et eller andet indenfor. Ja. Det vil sige, hvis du som professionel podcaster skal starte noget op, så kan det være fordi, at det for eksempel brander virksomheden, eller det kan være fordi, det brander dig personligt, eller nogle andre ting. Ja. Blandet med en masse vidensdeling, som giver godt i sidste ende, uanset hvad. Mm. Så det er sådan de to, det er nogle af de første ting, du skal spørge dig selv. Jamen der tror jeg nok, vi er lidt mere sådan professionelle. Ja, ja. Er der nogle best practices i forhold til, nu sagde du sådan noget med, hvor tit man skal udkomme og sådan noget. Mm. Er der noget, som du har gode erfaringer med, eller du udkommer selv, hvad det en gang om ugen? Ja. Ja. Men ja. Der er jo mange, der gør det på helt forskellige måder. Mm. Der er virkelig løst og fast der. Ja. Jeg vil selvfølgelig anbefale, det vil jeg anbefale med alt, hvad der hedder content marketing, at du udkommer jævnligt og fast. Så om det er en gang om ugen, som jeg nu gør det, eller om det er en gang hver anden uge, det er egentlig ikke sådan helt vigtigt, tror jeg. Jeg tror bare, det er vigtigt, at de fans, som virkelig synes, det er et fedt podcast, de skal vide, hvornår det næste afsnit kommer. Ja. Så hvis det er en fast ugedag, så det vil være min ultimative anbefaling der. Det har vi også gjort lidt med vores video, så det tror jeg måske er en god måde at gøre det på. Det er skide godt. Hvad er så i forhold til LinkedIn? Nu snakkede vi selv før vi tændte kameraet, om at jeg synes jo, at din podcast passer perfekt til min køretur fra Kolding til Aarhus, jeg tit laver. Men du har også fået andet feedback.
Er der nogle ting, man bør tænke over, inden man sådan beslutter sig for, jamen, hvor langt skal vores format være, eller noget? Ja, jeg tror, at du skal tænke over, hvem din målgruppe er til starten. Mm. Find ud af, hvem er det egentlig, du skal ramme. Og hvis det for eksempel er, der er noget alder, der er der også noget geografisk forhold, og det er mænd og dame, kvinder og mænd, skulle jeg sige. Der er jo forskel på, hvornår de lytter, og altså hvor de lytter hen. Og det kan selvfølgelig være både den ene og den anden og den tredje persona, der faktisk har en time på arbejde, og så passer det lige med, at de kan lytte til podcasten der. Men hvis det handler uanset hvad om, også selvom du skal definere alle mulige andre ting end link på podcasten, så handler det i hvert fald om at finde ud af, hvem er det, du helst vil ramme. Ja. Ikke hvem kommer til at ramme, men hvem er den, du primært helst vil ramme. Mm. Fordi så skal du nok ramme en masse udenom den person. Ja. Men ligesom med alle andre marketing, når du skal lancere et produkt, finde ud af, hvem er egentlig målgruppen. Og så finde ud af, hvad passer også længdemæssigt og temamæssigt og indholdsmæssigt og sprogmæssigt til den ene person der. Okay. Hvad er i Mindcast? Ja. Hvem er det, du tænker er kernemålgruppen der? Jeg tænker... Er jeg udenfor, eller er jeg indenfor? Du falder faktisk lidt udenfor. Jeg falder udenfor? Ja. Okay. Men igen, det er virkelig bredt, hvem man ønsker at ramme. Mm. Og så altså, i forhold til, hvem man faktisk rammer, som sagt. Det er jo en meget bred målgruppe, kan man sige, jeg har. Fordi jeg rammer jo alle på arbejdsmarkedet nærmest. Jeg kan bruge de tips og tricks omkring effektivitet og mental performance og livsfilosofi og hvad vi ellers snakker om. Ledelse. Men der er selvfølgelig nogen, jeg prøver at ramme mere end andre. Og dem, jeg prøver at ramme, det er dem, der er altså fastansatte i en organisation. Mm. Og de er måske også over 25-30 stykker. Ja. Dem, jeg virkelig prøver at ramme. Mm. Og der tænker jeg, at dem, og det indhold, de skal have, det skal ikke være for overfladisk. Det skal ikke bare være en lynhurtig samtale, hvor man ikke rigtig når i dybden. Derfor vælger jeg det format, der hedder en halv time til 60 minutter, er de fleste afsnit, hvor jeg har en gæst med. Mm. Det er fordi, jeg ved, der kan man nå at komme nok i dybden til, at man faktisk får noget, man kan bruge til noget. En ny tanke, en ny mindset eller et eller andet i forhold til det emne, vi taler. Ja. Og det er så også fandt ud af, det var, der er også nogen, som bare efterspørger det der lynhurtige format. Altså der, hvor du bare kun skal bruge håndgribelige værktøjer til, som du kan implementere med det samme i hverdagen. Mm. Og det er sådan en masse andre, der synes, det er skide interessant. Så det, jeg gjorde, det var så at lave et andet format, som kører hver anden uge. Så det er skiftevis en kort og en lang afsnit. Så hver anden uge, så er det ind på 10-15 minutter. Og den anden hver anden uge, så er det så de der 30-60. Ja. Okay. Nu nævnte du det der med at have gæster. Mm. Du har jo haft nogle ret, sådan, synes jeg. Seje gæster. Vil du ikke lige prøve at nævne nogle af de gæster, som du synes har været mest spændende, eller dem, som måske er mest kendte, som venstreserien derude vil genkende? Ja. Altså, hvis jeg plejer sådan, når jeg introducerer podcasten til nogen bekendt eller noget, så de siger, hvad er det for noget, du laver? Hvem har du inviteret med? Så prøver jeg at sige, det kan være, du kender. Og så vil jeg måske nævne sådan nogen som Anders Mattesen. Han er så stand-up-komiker jo. Men ham blev bare for at sige en folk, som folk kender. Men han rammer ikke sådan 100% inden for temaet. Det er bare spændende at høre, hvad han har gjort for at få succes med det, han har lavet. Mm. Ellers så en professionel fodboldspiller, William Kvist fra FCK og det danske landshold. En politiker, Ida Auken. En rigtig sådan investor og erhvervsmand. Det vil være sådan en som Lars Tvede, jeg så vil sige. Ja. Som de fleste over 30 mennesker, over 30 års alderen i Danmark godt kender. Ja. Fordi han har været med siden tidernes morgen med hans forretninger. Hans idéer omkring kreativt samfund og så videre. Hvordan får man fat i de her mennesker? Hvordan får du dem til at være gæster? Jeg sender dem en e-mail. Det er meget simpelt. Ja. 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 Jeg sender dem simpelthen bare en mail, og jeg googler bare deres kontaktoplysninger. Mm. Og så skriver jeg til dem. Og hvis ikke deres e-mail er der, så har de en kontaktperson som regel. Ja. Så kører jeg igennem det system, som man nu slavisk skal. Og så gør jeg bare alt, hvad jeg kan for at overbevise vedkommende om, at de skal selvfølgelig være med i min podcast. Og hvordan er hitraten? Mm. Altså, hvor mange tager du fat i, før du har en gæst? Altså, er interessen stor for at være med, eller er det noget, hvor folk de sådan... Er det svært? Ja. Fordi vi har jo oplevet... Nu har vi ikke gjort særlig meget det med gæster. Vi har egentlig mest bare taget fat i dem, vi synes var nice. Sådan, så stødt på tilfældigt, ikke? Mm. Men altså, jeg kunne bare forestille mig, at nogle gange løber man vel ind i en mur. Mm. Fuldstændig. Jeg er løbet ind i en milliard muler. Ja. Jeg har fået rigtig mange nejer. Mm. Men det er jo bare fordi, jeg satser sygt stort. Ja. Jeg satser virkelig stort. Jeg skal bare have de mest interessante i Danmark. Okay. Hvem er den vildeste, du har prøvet at falde? Eller hvor du ærede dig mest over? Nej. Jamen, jeg har sigtet uendelig højt. Jeg har også skrevet til Kronprins Frederik. Og jeg har skrevet til Lars Løkke Rasmussen. De sagde begge to nej. Ja. Jeg fik svar på begge to. Fra dem? Eller ikke direkte nej, men jeg fik svar om det.
Men jeg er sikker på, at det er fordi, ja, det kan være, at de har en procedur om, hvad for en slags interviews vil vi lave. Mm. Det er jo den ene ting, men der er også rigtig mange gange, hvor de har snakket med vedkommende. Mm. Mikkel Kessler har også et nej. En hel masse nej. Men jeg vil også sige til jer, at I skal selvfølgelig spørge de vildeste, I kunne tænke jer. Mm. Og så, hvis I spørger 10 mennesker, der er de vildeste, så er der ret stor sandsynlighed for, at en af dem faktisk vil sige ja. Ja. Og faktisk, nu siger jeg også som om, at jeg kun får en ud af 10, men det gør jeg. Jeg får faktisk en del jer. Ja. Det er lige så stille, som det bygger op. Man kunne forestille sig, helt i starten, der sigtede jeg jo ikke helt så højt. Der skulle jeg have nogen, som jeg kendte lidt, men som også havde en rigtig fed historie. Og det var så dem, jeg startede ud med. Og så kender de jo nogen, og så lader det snede i trick, synes jeg selv, at jeg spørger dem, hvis du skulle anbefale en. Ved du hvad, det, da jeg hørte din podcast første gang, så tænkte jeg bare, okay, det der, det er bare et hack. Og det er bare, altså, fordi det er så genialt. Fordi det ligger også lige, det ligger bare en lille smule pres på den, der er blevet nævnt om, at så kan du godt sige ja. Og de kender en, der har været med, og så, det er super smart. Det er lige den der, den kunne vi godt finde på at stjæle. Ja, det skal bare stjæle det hele. Alle må godt stjæle den formatet. Den er super fed. Ja. Mm. Og fremgangsmåden, altså det er sgu bare med at komme derud. Det er mere det der med at være vedholden, der er det hårde og svære. Sådan. Fordi alle kan jo, altså alle kan i princippet bare kopiere alle podcastformater, der findes. Sådan. Det er mere med at være vedholdende og også blive ved med at følge op for eksempel på gæsterne. Hvad, hvis vi bare lige hurtigt kort, fordi vores publikum er nemlig sådan forholdsvis for tålmodige, de plejer ikke at sende alting. Nej, nej, lige, det tekniske setup, hvad bruger du i dag? Det er sådan noget lyd og sådan noget, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Sådan, altså, hvor meget skal man ud og investere for at få ordentlig lyd, og hvordan går du rent praktisk i forhold til optage? Ud fra at du bruger Skype eller noget til at optage de interviews her. Ja. Der er mange forskellige måder. Nu gør jeg jo det, at jeg sidder hjemme her, lige her i et andet rum, og optager. Det er mit lydstudie. Og det eneste, jeg har der, det er en studiemikrofon til sådan, hvad koster den, 1200 eller sådan noget. Med stativ og det hele. Og så bruger jeg bare et gratis redigeringsprogram, som jeg også optager i. Mm. Og så kører vi over Skype, og så beder jeg altid mine gæster om også at optage deres ende. Ja. Og så sender de deres lydfil til mig, og så kan jeg koble det sammen. Mm. Men det betyder faktisk, at jeg jo ikke skal bruge mere end de der 1500 kroner, eller hvad den koster, 1500 kroner, én gang, og så er det det. Hvis nu man godt kunne tænke sig at komme ud til folk og optage med dem, så er der også forskel på, hvor vildt lyd du kan lave. Du kan både lave helt simpelt, hvor I alle sammen optager med jeres telefoner, med iPhone headsets i. Mm. Det er bare super svært at få det ordentligt synkroniseret, så det lyder godt og sådan noget. Ja. Man kan også købe sådan nogle klipper og mikrofoner. Eller man kan købe sådan en ting, som alle mikrofoner kan sættes ind i, sådan en mixer. Som en håndhold, som du kan slæve med. Eller du kan lave det helt professionelt setup, hvor du har en stor mixer med 5 indgange, mikrofoner bliver plottet i med XLR-stik, og så kommer der ekstremt god lyd, hvor I ikke går i hinandens mikrofoner og sådan noget. Mm. Der skal vi nok op og bruge, 10-12.000 så. Okay. Men det værre er det faktisk heller ikke. Okay. Så det er til at komme i gang med for lidt, og så kan man jo altid skalere op, ikke? Ja, du kan gøre det også for 500 kroner, kan du få fin lyd. Ja. Gæsterne beder jeg bare om at bruge deres iPhone headset som mikrofon. Ja. Og det bliver faktisk udmærket lyd, altså i forhold til hvem du spørger selvfølgelig. Men når folk alligevel lytter i deres iPhone headset, så kan de faktisk ikke høre den helt store forskel på, om det er en studiemikrofon eller om det er en iPhone mikrofon. Okay. Hvad har du fået ud af at lave podcasten? Sådan, Ja, jeg har fået rigtig mange ting ud af at lave podcasten. Det, og I skal bare gøre det. Altså, jeg er personligt super nysgerrig anlagt, så jeg har bare brug for at snakke med nogle mennesker om, hvad de gør, der virker for dem. Fordi jeg er nysgerrig inden for det tema, der hedder personlig performance, eller mental performance, som jeg godt kan kalde det. Hvad er det, der gør, at vi er skarpe i hverdagen, og at det bare kører? Og hvad er det, der gør, at vi har høj nok energi og stabil energi i løbet af arbejdsdagen, og så vi samtidig ikke er totalt smadret, når vi kommer hjem fra en lang arbejdsdag? Ja. Og så hører jeg bare alle de forskellige gæsters viden omkring det, hvad de gør. Og den nysgerrighed for den stillede sådan en ugenlig podcast, det hjælper mig bare rigtig meget personligt, og det giver en slags livsglæde i sig selv. Mm. Så lærer jeg rigtig meget. Jeg får et stort netværk med de her gæster, som jeg altid kan reach ud til bagefter. Det har jeg også brugt nogle gange, sådan, så har de hjulpet mig med nogle forskellige ting. Så den mere sådan professionelle del af det, det er også den personlige branding selvfølgelig. At jeg jo kommer til at snakke en hel masse om det emne, jeg synes er mest interessant i hele verden, som er det her mental performance og energioptimering. Og så får jeg jo også sagt nogle ting, nogle sætninger ind imellem, som viser, at jeg også ved noget om de her ting. Mm. Og så, så er det klart, så brander det jo mig som en, der ved noget om det. Og så hvis man skal hyre mig ind et eller andet sted, eller hvis man skal booke et foredrag med mig, så ved man godt, at jeg ved noget om det her, fordi jeg har sagt nogle sætninger ind imellem, jeg har lavet 50 interviews om det. Mm. Så
Det er sådan de primære ting, jeg vil sige, jeg har fået ud af. Nu mange af de andre podcasts, jeg lytter til, de har jo sponsor på. Mm. Er du blevet tilbudt den slags? Nej, der er ikke nogen, der har prikket til dig og sagt, hey, vi kunne vildt godt tænke os, og vi har den her specielle kaffe, som giver dig rigtig god energi, og vi ikke sponsorere. Det har jeg faktisk kun indirekte fået tilbudt. Okay. Ikke noget direkte. Og ja, det ved jeg ikke, for jeg tror ikke, at danskerne helt ved, hvad værdien der ligger i podcast endnu. Men man kan måske spørge mig, hvor mange lyttere har du, så kan jeg sige, at jeg har 2.500 om ugen. Og så går de ind på YouTube og ser, hvad er der af visninger der? Nå, men det er kun de allerdårligste videoer, der kun har 2.500 visninger. Mm. Så er det ikke noget for vores sponsorer. Ja, der skal de nok mere overveje kvaliteten af de der lyttere. Ja. Det vil være det, det er det ene aspekt, at Danmark ikke helt ved, sponsorer er ikke helt, altså sponsorer er ikke helt klar over endnu. Hvad det er for en aftale, man kan. Hvad værdi, der ligger i en afspilning i en podcast, hvor du har en helt anden opmærksomhed. Lige præcis. Fra lytteren til den, der laver podcasten. Så det er nok den ene ting. Og det andet er bare, at jeg har ikke selv været reach ud endnu. Jeg er ikke særlig god til at på den måde reach ud og prøve at få lavet en masse aftaler. Så jeg har hele tiden sagt til mig selv, at jo, hvis der er nogen, der kunne være klar på at snakke til mig omkring, så kunne vi godt snakke om det. Men jeg vil bare ikke... Du står også i en meget bedre position, hvis det er dem, der kommer til dig. Det kan du sige. Altså, så, hvor hvis du kommer til dem, så står du i en lidt anden forhandlingssituation. Ja, så er man måske lidt mere villig til at lave en aftale, der måske ikke er så god på lang sigt. Præcis. Ja. Præcis. Okay. Lige afslutningsvis, så bare lige for at slutte den her snak om podcast. Mm. Hvilke podcast lytter du selv til? Ja. Både danske og udenlandske. Ja. ja, der er nogle forskellige... Der er faktisk den ene, jeg lytter allermest til. Mm. Det er en amerikansk podcast, der hedder The Model Health Show. Ja. Yeah. Med en amerikaner, der hedder Sean Stevenson. Som er totalt... Han laver lidt den samme podcast, som jeg gør. Bare noget mere nørdet. Ja. Yeah. Han går noget mere ind i, hvad betyder søvn og kost og motion. Han har også skrevet en bog om søvn, der er oversat til 50 sprog og sådan noget. Der hedder Sleep Smarter, som er super fed. Så han er bare virkelig god til at nørde ned i de ting, jeg også taler om på det mere. Jeg taler mere overfladisk niveau, når jeg taler med gæsterne i virkeligheden. Mm. Han går helt ind i, hvordan hjernen fungerer meget mere detaljeret og søvn og sådan noget. Så den lytter jeg rigtig meget til. Så kan jeg også anbefale Health Marketing med Erik Sings. Super. Han er verdensklasse. Har lavet podcast i hvert fald nogle år nu. Mm. Den er også virkelig nice. Det vil nok være de to podcasts, jeg vil sige lyt til. Ja, jamen det Health Marketing får også en varm anbefaling herfra. Den Kasper han sidder lige herovre og bare ikke med i billedet. Du har da også lige været med i hans nye bog. Ja, jeg har været med til at rette et afsnit i bogen, så der fik jeg sådan en lækker bog med min ikke. Okay. Hvad den hedder? Den hedder Health Marketing bogen. Hvis I kunne tænke jer at se en bog, som Kasper på en eller anden måde har været lidt med til at skrive, Health Marketing bogen, køb den før din nabo. Ja. Nå. Og hvis vi lige skal lave den sidste reklame her, hvor Niels... Hvor kan man følge dig? Der er selvfølgelig podcasten. Mm. Er der andre steder? Facebook, andre sociale medier? Der slags. Helt sikkert hook op med mig på LinkedIn. Der søger I bare på Niels Wiem. Yes, det der. Og så kan man skrive til dig, hvis man gerne vil vide lidt mere om det her. Mm. Eller Mindcast.dk. Mindcast.dk. Perfekt. Jamen tak fordi du så med for den her gang. Der kommer nok en video inden længe. Endnu en video med Niels, hvor vi snakker lidt mere om det her med personlig effektivitet. Men for at jeg ikke sidder her og hyggesnakker i 40 minutter, så vælger vi lige at cut den her i midten. Tusind tak, fordi du så med. Husk, like, kommenter, alt det der. Vi bliver så glade, hvis du gør det.